Og her har vi ham så på denne skønne dag, den 4. oktober her. Prøv en gang at se, hvor elegant han kan spacere afsted. Han ved præcis, et elegant hop der, et sidestep nærmest, elegant rede, og så hen. Hvem skal han så finde? Hvem er fri? Der er Frisje, der er Beyer, der er Østergaard, men han finder den rigtige, præcise aflevering. Hej, det er fra Røde Kors. Ja, kom ind. Tak skal du have. Og så næste step herfra, så venter en optur her, og hen mod den næste forhindring. Prøv en gang at se, han stikker med en hånd, står han klar. Nej, det er fra Røde Kors. Har du lyst til at støtte? Ja, selvfølgelig. Trippende lige omkring modden her, venter på den næste aflevering, og den kommer der, ligger meget præcist i hans højre hånd. Og den er så elegant afleveret videre mod nye mål for John Faxe Jensen her. En succes første omgang, men der er mere på trapperne.